Den sollignende dværgstjerne HATS-2 befinder sig over 1000 lysår fra vores solsystem og er kun lidt mindre og lidt køligere end solen. Til gengæld er den dobbelt så gammel. Stjernen er hjemsted for en Jupiter-lignende planet, der kredser om den i en afstand svarende til kun 10 gange månens afstand fra jorden. Og det er ikke ret meget, så der er tale om en varm Jupiter med en omløbstid på godt kun cirka en dags tid. I denne video vil jeg fortælle om ny forskning om HATS-2, der er foretaget af Francesco Biagiotti og kolleger, blandt andet Uffe Grå Jørgensen fra Niels Bohr Instituttet og Tobias Hintze fra SDU Galaxy. Forskningen vil blive publiceret i tidsskriftet Astronomy and Astrophysics senere her i 2024 i en artikel med titlen Starspot Activity, Orbital Obliquity Transmission Spectrum, Physical Properties and the TTVs of the HATS-2 Planetary System. HATS er en forkortelse af HAT-SOUTH, der er et verdensomspændende netværk af fuldautomatiske teleskoper. Og HAT henviser til det oprindelige Hungarian-made Automated Telescope Network, som konceptet baserer sig på. HATs formål er at finde ekstrasolare planeter i Mælkevejen ved hjælp af transitionsmetoden, det vil sige ved at måle det svage dyk i en stjernes lys, der opstår, når en eksoplanet passerer ind foran den. Metoden er særlig god til at finde sjældne, men store planeter, der bevæger sig i tætte baner omkring deres moderstjerner. Altså varme Jupiter-lignende planeter. Fundet af planeten HATS-2b blev offentliggjort i 2013, blandt andet af den danske astronom Lars Bukhave og nogle af medforfatterne til den nye artikel. Men nogle af de store spørgsmål vedrørende denne type planeter er stadig ubesvaret. Hvordan dannes de? Kommer de for eksempel længere udefra i et solsystem og bevæger sig ind? Hvis de gør, så kan det påvirke formen på planetens bane omkring moderstjernen. I den nye artikel anvender forskerne de observationer, der er foretaget af planetsystemet gennem de sidste 10 år, det vil sige siden opdagelsen, til at forfine planetens baneparametre og til at studere dens atmosfæriske sammensætning. Forskerne har blandt andet undersøgt, hvordan planetens baneplan vender ved at studere anomalier i moderstjernens lyskurve på grund af dens stjernepletter. Mørke magnetiske stjernepletter ligner jo på en måde planeter, men findes flere steder på stjernens overflade og bevæger sig efterhånden, som stjernen roterer rundt, hvilket også påvirker mængden af lys, som vi modtager fra den, en lille smule i hvert fald. Ved hjælp af data for planetens formørkelse af stjernen, både fra de jordbaserede teleskoper og fra NASA's TESS rummission, der også leder efter eksoplaneter netop ved hjælp af transitmetoden, har forskerne kunnet sammenligne lyskurvene for planetens passage af stjernen med modeller, hvor stjernen har mørke pletter. Resultatet er, at forskerne kan estimere moderstjernens rotationsperiode, dens stjernedøgn, og derfra har man kunne udlede, hvordan planetens baneplan hælder i forhold til dens bevægelse rundt om stjernen. Det viser sig, at planetens baneplan matcher ganske pænt stjernens ækvator, som i vores eget solsystem. Og stjernens døgn er ca. 22 dage, og dermed meget tæt på solens rotationsperiode, som også er knap en måneds tid. Forskerne har også kunne udlede et spektrum for planetens atmosfære, men det er med så pas lav opløsning, at de konkluderer, at de endnu ikke kan sige noget om, hvilke stoffer atmosfæren indeholder. De har brug for flere og bedre data. Men måske i en ikke så fjern fremtid finder vi ud af, hvilke ingredienser der er i den her eksotiske verden.